noget med at gøre. Jeg har en eller anden, jeg laver en eller anden postuleret mening, og så skal jeg illustrere den overhovedet ikke. Der skal være helt tomt. Altså vinden, altså hvis man nu har til skide på, og så tog den der, hvor man har tømmer, man ikke kan have engang skrive sit eget navn, så det er altså skide godt. Altså på den måde, at hvad fanden der kan jeg starte en figur, fordi det er en stor koncentration, hver gang jeg laver en i hvert fald. Det kan bare være en strømning i en vind, eller det kan være, ja, altså, du kan se en skygge i et eller andet serviet, du kører forbi på cykel eller sådan noget, men det er altid et eller andet, der ligesom er på vej, hvor man ikke leder efter noget, men det melder sig selv, du har en idé om, nu du laver en figur. Altså, det er sådan underlig, når du koncentrerer dig, så kommer det. Det er sådan, jeg gør det med alt, tror jeg. Når man koncentrerer sig. Så jeg tænker jo aldrig på, at jeg skal lave en figur. Og det må jeg skal bare lave en skulptur nu. Nu skal jeg lave en skulptur, og når den ene er færdig, så melder den næste sig også. Fordi det er sådan en måde at leve på. Det er jo ligesom bundmand, altså. Hvis man har lidt kontakt med jorden der. Knud Hamsuns, den der Markens Grøde, den er altså god at læse, når nu er skrevet. Hvor ham, den gamle bundemand der, han fortsætter bare. Så de der begreber, det kan vi kender jo ikke til det. Men jeg tror, det ligger meget i vinden og temperatur måske. Det ved jeg sgu ikke. Det kan godt være. Der er også en vis surhedsgrad i en for at få det til at fungere. Vi går jo tæt pakket her med mennesker. På hele jorden. Christiania er sådan set meget inspirerende. Nu har jeg været lige for siden starten. Og jeg har holdt mig her til den her lille ende hernede. Det har været tilfældigt, tror jeg. Men jeg kan jo godt lide træerne her. Her der er de gamle æbletræer. Der var der fra militæret. Dem der har boet før, der har boet familie her. Det har været en gammel nyttehave. Og så fandt jeg ud af at lave en stenhave. Altså. Jeg skulpturede efter en rejse i Mexico. Der havde de gravet lidt efter olie. Frans Blom, jeg tror nok han hed, men han havde Blom til efternavn. I 20'erne, 1920'erne, han var ansat i olieselskaber, og så skulle de jo grave her og der. Men så fik han øje på nogle kæmpe store figurer nede i jorden. Det var fra Olmec-tiden. De lavede sådan nogle op til 3-4 ton. Nogle store hoveder. Meget solistisk. Fordi at, det opdagede vi, det, at vi kørte med bus ind over tværs over Mexico. Og så da vi kom ned til det her Olmec-land, det ligger over i det mexicanske golf på den side. Så buschaufførerne var lige fuldstændig en Olmec. Så kom man til en lille by, så stod der sådan et Olmec-hoved, der var sat op. Men det var ham der Blom, der sørgede for, at når de gravede mig, de begravede dem dengang. De der hoveder der, men det var lige de der, hvad det hedder, pandeskallerne stikker op lige over jorden, og man har fundet sådan nogle snitsår i dem, og så tænker man, at ja, de har brugt dem som slibsten og sådan noget. Men selvfølgelig har man kunnet bruge dem alt muligt gennem tiden. Jamen, de har jo ikke været tænkt til det. Men altså, man skulle lige vide, hvor de var, åbenbart fra fortiden. Men det skete, de gravede dem ned. Men han lavede også en park i en by, jeg kan ikke huske, den by hedder, med de der figurer fra Olmecerne. Og der, det er jo den tropiske skov og sådan noget, eller planter, ikke? Og så gik forskellige dyr rundt os, og så kom man sidde på en bænk, eller man kunne hele tiden fare vildt, fordi det voksede helvedes godt, og det var sådan fattig i Mexico, så det fik lov at vokse. Det blev ikke sådan, der var ikke sådan en gardnergruppe på, der havde strøget for meget grus ud, ligesom vi har her. Det er jo sådan en regnord, man kan jo ikke komme over de der grusveje, de laver her på Christiania. Der er kræftet for langt fra den ene side til den anden side. De der regnord, der på den ene side, de kan satme ikke mødes det med dem, der på den anden side der, ikke? Den der ørken, de skal over der, ikke, for eksempel. Sådan er det jo ikke der, i de der sådan mere jævne steder på jorden, som der vi var. Men det inspirerer mig til, at jeg kom herhjem og lave den der park, hvor, fordi jeg laver skulptur. Jeg begynder at lave skulptur. Efter jeg spillede musik i almindelige tider, mange år. Men jeg har en uddannelse fra Kunstakademiet, som hedder Svend Ny Hansen, som skulptør. Men da jeg gik derinde, jeg nok været lidt sær. Men jeg var hans
præmieelev, og jeg fik lov til hvad som helst. Men jeg gjorde ikke andet, end jeg bare lavede figurer. Men ja, jeg tror, der var en jalousi med mange af de der elever derinde. I hvert fald var jeg væk i 3 måneder, hvor min kone Malene skulle lave afgang med arkitekt, og jeg passede vores barn. Og da jeg kom tilbage, så var alle mine figurer, jeg havde lavet i de der 3-4 år derinde, de var smadret. Så blev jeg lidt ked af det. Så det tænkte jeg, det er en verden, jeg ikke skal ind i. Så jeg prøvede musikken selv. Men det er jo sådan set også godt. Den rytmiske der. Der er sgu meget med at gøre, synes jeg. Men okay. Nu er jeg vendt tilbage i de sidste 10 år. Til. Det tager også en tid at komme ind og fornænde, at man skal ind i mellemgulvet, hvis man skal lære noget. Man skal ikke bruge hjernen til en skid. Hvis du skal spille musik, så kan du ikke bruge hjernen til andet end som stopklods. Det er nok derfor, at hende der Antonine, vi skal sætte børn i skole, hele dag i skole, sådan så de overhovedet ikke fungerer med en skid, når de kommer ud. Men altså, så kan de jo glæde sig, at de bliver fri en gang. Men det må jeg jo åbenbart også have gjort. Nu laver jeg i hvert fald mine figurer. Det håber jeg, jeg kan blive ved med. Et stykke tid nu. Men jeg er skide super for tiden, eller stresset, fordi at mine knæ virker ikke mere. Så har de jo kun det der tilbud, at man kan få nogle nye knæ. Så sidder man og glor på sådan en stålknæ, så siger jeg, at det er... rundt, så siger, det kan du nok se i tårnet. Altså, jeg gider da ikke have sådan et ind. Altså, jeg går og laver figurer. Så, ja, nu ved jeg. Du kan bare se det som et stykke kunst, du får ind i din krop. Den er god med dig. Så det svarer måske lidt til det der Olmeca der. Vildt sgu ikke. Men altså, det der, jeg siger, sådan et knæ, det holder i 10 år. Ikke? Altså, det er skide kedeligt at få sådan en stempel på. Sådan noget. Det tager 10 år at lære en ting. Ikke? Det tager vel også 10 år for mig at vende mig til, at jeg har sådan en protese et eller andet sted i kroppen. Man gider jo dog nok at have en plump i tænderne, vel? Det er jo ikke til at holde ud. Det påvirker jo en af helvede til. Så siger de det der, med plumper. De skal skiftes ud med nogle andre, så er det bedre. Og sådan noget. Den holder ikke. Det er ikke så godt. For briller, det er jo også noget værre pisse, ikke? Fordi altså, man har jo et syn, så lige pludselig har man en helt anden syn, men så kan man jo ikke køre, når man kan jo ikke... Nå ja, så kan du se lidt langt med den brille, så kan du få altså, med flydende overgang, hedder det. Tak skal du have, ikke? Så hænger man på den burp op og ned, ikke? Men der er jo ikke noget, der hedder til siderne eller noget mere, så ikke? Væk fra det der skulpturi der. Altså, du kan hugge sten, ikke? Og du kan grave i en klat ler. Du kan, ja, du kan jo lære alle mulige materialer. Men altså, jeg synes, skulptur... Nu er det blevet moderne at lave sådan noget installationsagtig skulptur. Men det har jo ikke en skid med skulptur at gøre, fordi skulptur, det har en kerne. Altså, det skal have en kerne. Det er jo ligesom en... Som kroppen, ikke? Det skal have en kerne. Det er en helhed. Så gå og se bare ham, Kai Nielsens figur ude på Blågårds Plads. Hele den plads der med de der... granitfigurer, ikke? Altså, det er en gammeldags stil, men der er en kerne i alle hans figurer, altså de gamle, der han lavede der. Det er sådan en gammeldags ting. Italiener, Michelangelo. Der sørger de der renaissancen, der sørger de altid for at lave sådan en vrid med i kroppen, fordi den skal jo fange skyggerne, og lys og skygger også og sådan noget. Det er vi ikke fattet en skid af endnu her. Nå. Men man lærer heller ikke om sådan noget, jo. Det er jo ikke i vores kultur. Så kan man sætte 5 papkasser om på hovedet af en anden der, eller over på et eller andet, og så sige, det er en skulptur. Ja, det er fint nok. Det må jeg tage selv med. Det er jo efter det der kunstmarked, ikke? Det skal jo være noget nyt. Ung dansk kunst eller noget andet. Hold da kæft. Så der er ikke noget håb her. Jeg er jo 71 år. Det er slut. Man kan jo ikke... Hvorfor sælger du ikke noget af dine lort? Ja, hvis jeg kunne forandre lidt på doksetesten, så måske, og så få et andet hoved. Det kan godt være, at jeg skal have det i stedet for nogle knæ. Så er den der. Det skulle godt være, hvis jeg fik et eller andet hoved.
kunne være fint med sådan en afrikansk hoved, ikke? Altså sådan helt hvide hænder. Ja, der. Så ville ens gule tænder komme til at grine lidt bedre, end dine sådan hvidt menneske. Nej, jeg ved det ikke. Eller finde noget helt nyt. En helt ny, sådan en marsmand. Kan godt tage lige en marsmand, måske. De der gamle sumerer, de her, de der flotte marsmand, de sagde sådan nogle runde høj, sådan skæg. De ligner lidt ham der Lauri Grund der, ham der den norske kunstner, vi har boende her, der gik rundt og legede ungdom hele tiden. Han ligner sådan en, der ligesom kom op fra en eller anden planet fra Mars. Jeg kaldte ham altid for en marsmand. De der skulpturer, ja, det er sådan nogle grav, man bruger som gravmonumenter, kender måske ikke. De laver sådan en hvid, ikke marmor, kridt, eller jeg ved ikke, hvad fanden sådan en sten hedder. Men de har sådan en skæv, så havde sådan helt runde øjne, altså. Og de blev jo lavet sådan, det ene værksted lavede øjnene, og de andre lavede det der, og så blev det sådan sat ind. Okay. Ligesom proteser og andre øjne og sådan noget. Så kan man blive sådan en idiot der. Ej, jeg vil lige have nogle andre øjne. Det skal være grønne her, ikke? Jeg skal have nogen med grås der. Den ligner katten i mørke, for eksempel. Og kæft, men de lever godt på de der hospitaler med de hvide kitler og de der behårede underarme der. Der flår for lemmerne af folk. Det er en hård verden. Og hvis det ikke kommer naturligt, så laver vi bare nogle krige, så laver vi lidt om på dem der. Det er også skide godt. Hold da kæft. Der kan vi sælge nogle flere proteser til, der ikke passer til os. Måske gå lidt af mode, som gamle biler. Og nogle, der knirker lidt. Der får det dem ned i Afghanistan, ikke? Nu har vi gjort noget for menneskeheden. Der tror jeg kun, den er god. Ikke politisk. Ikke politisk. Slet ikke. Jeg skal ikke have noget med det at gøre. Politisk kun, som nogen der siger, den her, der hedder. Regn mig, hvis der politiske slagsange, ikke? Politisk romaner. Det er ikke til at holde ud. Jeg vil lave en udstilling nu til Lyngby Bibliotek. Så lavede jeg 7 figurer. Så har jeg sådan gået og sagt for sjov til en kammerat. Han spørger, at det er helt abstrakte figurer. Jeg kan godt vise dig nogle af dem. Så siger jeg til ham, nej, det er mine 7 semarener. Åh, det synes jeg var genialt. Nå, så er jeg jo godt snakket om, de skal udstilles. Nu udstiller jeg dem. Så ville de godt have det derude på biblioteket. De blandede sig ikke ind i det der sommerregler, men altså, jeg synes, det var fuldstændig åndssvagt. Hvorfor skal de hedde det? Altså, hvorfor skal man droppe noget hoved på folk? Også de der, jeg så sådan et billede i information, hvor man så de der PKK, som jo er på terrorlisten, vores terrorliste, altså som kæmper for en mere marxistisk lignende kurdisk samfund, i hvert fald med deres eget sprog og et eller andet. Og dem er man nu fodret med våben, sådan, så fordi de er skide gode til at slås mod de der ISIS-folk, de der muhammedaner, som har været vores gode venner tidligere, ikke? Men så lige pludselig så. Så det er ikke vores gode venner mere, så nu skal de have nogen på snorten, ikke? Men der er jo lige ret, der er jo kvinderne også, men så med billede af unge piger, de er lige sådan 18-19 år, med store pludderbukser på, og står drengene ved siden af med sådan smarte kopperbukser på, og røgsmøger, ikke? Og de alle sammen havde den der kalasnikov, ikke? Så kan man sige, sådan nogle piger der, det er også samuræner, ikke? Fordi der er noget. En samurai er jo en, der kan håndværk med.
Det er en af mine sommerregler. Så er det ligesom en bog, ikke? Så har jeg lavet en anden bog, den har jeg bare ikke her, den er lavet over i Jylland, så jeg skal over og trykke den. Der hedder Gudernes Dal. Det er også portrætter. Lavet sådan en træklodser. Så snitter i dem, ikke? Fuldstændig sådan en gjorde der til. Det er ikke kæmpe arbejde. Men det skal være. Svend Vig, det er jo meget skægt. Når han lavede sådan nogle optrædener og malede, så var jeg trommeslageren, der stod og holdt gang i ham og tæskede ham frem i sit i hans trommer. Men han har ligesom haft sådan en mening med det også, ikke? Men når han tager stor arbejde, så kommer man mærke, så har han glemt den der, om det nu var menneskets lidelser eller et eller andet pjat, han havde tænkt i. Ikke? For idioten havde det jo meget godt. Ikke? Jeg kan huske en gang, jeg spurgte du, Svend, altså jeg mødte ham. Altså jeg er fortvivlet, for jeg har ingen steder at stå med. Kan jeg ikke låne et af de der atelierer? Godt tænke mig at komme over Vestkysten. Han havde 27 atelierer, og meget ligesom med Edvard Munch. Han havde 7 huse, og så er det skidt. Nej, jeg kunne overhovedet ikke. Rolig, du behøver ikke at histe op. Jeg kunne få 20 kroner, så kunne jeg...